Velkommen alle sammen til dette pressemøde fra Naalakkersuisut i dag, onsdag den 22. april. I dag, det er den 18. dag i dag, uden smittetilfælde, er vi blevet oplyst. Så således er en smittespredning foreligger ikke. Kun hvis der kommer nogen udefra, så vil der være smittetilfælde. Så vil Nuuk og restriktionsforholdene vil være ens på kysten og i Nuuk fra nu af. Og på den baggrund, så skal vi i dette pressemøde to forskellige nyheder, vi skal have offentliggjort. Grønland, bygder i Grønland. Inden for transport imellem byer og bygder vil blive åbnet nu. Og udlandsrejse til og fra Grønland vil fortsat leve under de restriktioner, der foreligger nu. Det vil sige, vi kan ikke frit rejse udenlands frem til 1. juni i første omgang. I første omgang, der er Grønland. At rejsemulighed fra by til by og til bygder. Nu er der travlhed for. Der er et bekendtgørelse under udformning nu. Til lørdag den 25. april kl. 8 om morgenen, så vil transportrestriktionerne blive ændret. Således at forskellige virksomheder i byerne, de vil gives mulighed for at åbne, også i Nuuk. Det vil sige, at på lørdag, så vil private virksomheder åbne lørdag morgen. Frisørsalonger og andre. Isa og Stevie kan nu få deres hår friseret og klippet. Forskellige myndigheders virksomheder vil åbne som før krisen på mandag. I bekendtgørelsen der står der, at brandvæsenets indstilling om, hvor mange der kan forsamles i enkelte lokaler, der er det. Der må altså brandvæsenets indstilling giver delt med 2, altså det vil sige, der må kun være de halve antal mennesker i lokalet. Vi skal følge de indstillinger, hvordan vi skal hoste og nyse, at vi ikke må spytte, og vi skal holde afstand på mindst 2 meter. Disse indstillinger skal følges. Står der også i bekendtgørelsen, at de skal følges til punkt og prikke. Og buspassagerer, angående disse, der er det kun sædepladserne, der må benyttes. Vi må ikke fylde bussen yderligere, end der er sædepladser til. Denne bekendtgørelse skal gælde i første omgang til 1. juni. Så der står ikke i bekendtgørelsen, at indstillingen, at vi må maksimalt samles 100 mennesker ad gangen, er der kraftig indstilling omkring. Der må ikke være flere end 100 i en forsamling. Selvfølgelig, når vi tænker på skolerne, så er der andre ting, der gælder der. Skolerne, de må altså
gerne vende tilbage til deres dagligdags forhold. Men efter hvad vi har oplyst, så kører skolerne ikke normalt for tiden. Hvis skoledagen start, så er det de mindste klasser, der er i skolen. Og så hen ad eftermiddagen, så er det de ældre klasser, der er i skolen. Når man skal hoste, så er det i armen. Man skal hoste og nyse. Angående transport, der har vi fra Air Greenland og fra Discoline til byer. Uanset hvilken by på Grønland, så kan vi allerede fra i morgen bestille rejser fra by til by og fra by til by eller vice versa. Så derfor det er dem der løser. Der er travlhed med forberedelser til disse nu. Her i den nærmeste fremtid, så vil rejsende fra udlandet, fordi der kommer jo trods alt rejsende udefra, med nødvendige opgaver at løse. Der følger vi altså de indstillinger, der gælder til punkt og prikke. Der skal ansøges, og så er det samarbejdsorganet, der så at sige giver tilladelse til, at man kan rejse fra udlandet. Og det skal gælde frem til 1. juli også. Ansatte og syge og andre selvfølgelig, der skal rejse til, hvis der er behov for, at de rejser til udlandet, jamen så vil de gives mulighed for det. Og det skal man ansøge til. Kort sagt, så langt om længe, så er befolkningen, så kan befolkningen for eksempel tage fra Nuuk til Qaqortoq eller til hvilken som helst anden by via søtransport eller lufttransport fra på lørdag kl. 8.00, så bliver der åbnet for rejsemulighed. Så vil Henrik lige have noget at sige nu. Ja, tak for det. Når nu vi er kommet så langt, så er det, fordi der nu er gået faktisk 3 uger siden den sidste positive prøve blev taget. Som der blev sagt, så er der gået 18 dage siden vi havde resultatet, men det er 3 uger siden, at den blev taget. Og derfor kan vi nu regne Grønland for at være smittefrit. Det er meget lidt sandsynligt i hvert fald, at der er noget derude. Og så handler det jo også om, at vi hurtigst muligt kommer tilbage til det normale liv. Det er nemlig også helt afgørende for sundheden, at tingene de kører normalt for alle os, der bor her i landet. Så selvom der er en vis risiko med, at det, der sker nu, det vil der være, når vi pludselig har transport på kryds og tværs. Men det er heller ikke sundhedsmæssigt forsvarligt bare at fortsætte den totale nedlukning. Der kan også hele tiden risikere at komme nye ind, som er smittede. Vi er i øjeblikket ved at øge informationsniveauet til dem, der rejser ind. Og vi er også ved at intensivere prøvetagning hos nogle af dem, der kommer ind.
så vi faktisk vil teste dem 2 gange. For den strategi, som vi anbefaler naalakkersuisut, det er indtil videre fortsat at holde smitten ude af Grønland. Det holder ikke på sigt, det må vi erkende. Men vores anbefaling til naalakkersuisut har været, at vi stadigvæk har brug for at vinde tid. Og udnytte den tid til, at samfundet fungerer bedst muligt. Og så arbejder vi selvfølgelig hele tiden på at komme med forslag, komme med vurderinger til naalakkersuisut om, hvordan vi kommer videre i den her proces. Der er ikke nogen enkle svar. Der er faktisk ikke nogen lande, vi rigtig kan spørge, fordi der er faktisk ikke andre lande af denne størrelse, som på nuværende tidspunkt kan regnes for at være smittefri. Og derfor er der nødvendigt at prøve at finde ud af, hvad sker der rundt omkring i verden, og fortløbende give den information videre. Situationen i Danmark er i øjeblikket væsentligt bedre, end den har været. De har overskudskapacitet inden for sundhedsvæsenet. Og sker der noget uforudset her i Grønland, så har vi allerede nu vundet meget i forhold til for nogle få uger siden. Men vi vil gerne længere hen. Derfor har vi anbefalet, at åbningen udadtil, den foreløbig afventer. Tak. Jeg skal lige tilføje til Henriks ord, at Epidemikommissionen har udført et stort arbejde, og store strategiplaner er blevet udført. Byer, bygder, forskellige steder. Hvis de skulle blive ramt af en smittespredning, så er der en strategi omkring, hvad der skal gøres ved så fald. Altså, vurderinger pågår konstant. Og således, at vi for eksempel, hvis der i fremtiden skulle være i Uummannaq-distriktet i fremtiden, eller for eksempel et helt andet sted for den sags skyld, en bygd, uanset hvorhen, hvis vi støder på en coronasmitte. Hvis det skulle være tilfældet, så har vi forberedte strategier, vi lige kan gå i gang med. Og de bliver også forbedret løbende. Så derfor handleplaner fra sundhedsvæsenet, der har forskellige departementer, også fra politiet og fra søværnet, de følger, så at sige, de handleplaner, der er udført. Og det skal vi takke for, at de følger alle sammen omkring militæret. Søværnet har udført en opgave. Dem skal vi også rose. Nu kan vi gå over til spørgsmål fra pressen. Dagens information
med hensyn til de informationer, der er fremlagt i dag. I forlænger indrejse fra udlandet, altså fra Danmark og Island, til 1. juni. Bliver der så slækket på, hvem der må rejse ind, sådan at for eksempel de mennesker, der bor i Grønland, men er, kan man sige, strandet i Danmark, at de får lidt bedre mulighed for at komme hjem til Grønland, eller skal de læne sig tilbage og vente til 1. juni? Jeg ved ikke, om det er tolkningen, der er noget ved. Vi skal følge, der skal ansøges til, at dem, der vil rejse til Grønland, de skal ansøge til kommissionen. Og vi skal huske på, at Danmark er også lukket fra det øvrige udland. Der skal ansøges om indrejse. Og der bliver det vurderet, hvad man følger. Fra nu til Ilulissat eller Qaqortoq og til andre steder, hvis jeg vil rejse til de byer, så vil jeg fra i morgen få at vide, hvornår jeg kan ankomme til min destination. Flyruteplanerne er under forberedelse nu. Servicekontrakterne til byer, mindre byer og bygder, der er en bagatelgrænse for, hvor få man kan, så at sige, transportere. Og derfor der er der forskellige prøver, der også skal transporteres fra byer og bygder i nærmeste fremtid. Altså prøver til Sana. De vil måske afstedkomme forsinkelser i rutetrafikken, selvfølgelig, måske. Fordi vi prioriterer prøverne til sundhedsvæsenet som det første. Når først alle prøver er blevet transporteret til Nuuk, om det så er luft- eller søtransport, det drejer sig om, når først prøverne er afleveret forsvarligt i Nuuk, så vil en helikopter, eller så vil, altså, vi prioriterer prøverne. Det skal vi huske på. Men selvfølgelig, om hvorvidt der bliver, så at sige, transport simpelthen hver dag, det vil vi jo se, hvor meget kundegrundlag der vil være. Men servicekontrakterne har jo en bagatelgrænse, der siger, at alle steder skal, så at sige, til ankommes en gang om ugen mindst. Men selvfølgelig alt efter, hvor mange passagerer, der er med, så vil Disco Line og Air Greenland selvfølgelig, så at sige, frem til byer og bygder. Ud over servicekontrakterne, der skal de jo selv. Der vil jeg foreslå, at for at finde ud af, hvordan... Jeg vil opfordre til, at I alle sammen følger med i, hvordan transportsystemet langsomt kommer i gang i nærmeste fremtid. Tak. Har du nogle tilføjelser til det, Henrik? Til det, jeg spurgte om der bliver slækket på kravene, så folk kan komme hjem fra Danmark til Grønland, eller om de skal vente til 1. juni, medmindre de er på listen over prioriterede personer? Der er ikke umiddelbart lagt op til at ændre i de retningslinjer for transport, netop fordi målet er indtil videre at holde Grønland smittefrit. Men det er dog sådan, at der også er folk, som står uden noget tag over hovedet, og som har bopæl i Grønland. De har også fået lov at rejse. Men det er klart, som tiden går, bliver udfordringerne med alle de studerende,
som bliver færdige her lige om lidt. Efterskoleelever, hvis skoler er lukket stadigvæk. Det er mange mennesker, og der ligger selvfølgelig en udfordring i det, fordi vi netop vil få en betydelig indrejse, og dermed også en betydelig smitterisiko, hvis pludselig der er hundredvis, som rejser ind over kort tid. Så det er et rigtig svært dilemma, hvor vi hele tiden også lytter til, hvad Naalakkersuisut beder os om at gøre i den administration. I forhold til dem, der åbner på lørdag, gælder det så også for restaurationsbranchen, altså restauranter, og gælder det fitnesscentre, sportsklubber og haller, som ikke er private erhverv? Ja, vi vil meget gerne spille fodbold, for eksempel os selv. Ja, selvfølgelig. Myndighedernes indstillinger i bekendtgørelsen, der vil der stå, at på baggrund af brandvæsenets normeringer af samling i lokale, der må kun være det halve antal af brandvæsenets indstilling af, hvor mange der må samles. Og der står der også, at sundhedsvæsenet, indstillingerne fra sundhedsvæsenet, disse der står her bagved os, dem skal man også følge. Der skal være mulighed for at vaske hænder, eller få håndsprit smurt på. Der skal gives mulighed. Således skal vi på lørdag kl. 8 om morgenen, så vil bekendtgørelsen blive gjort gældende. Således at restauranter, hvis vi siger, at så kan en restaurant, der må restauranterne modtage det halve af deres normale normering af gæster. Hvis der er normeret til 50 mennesker, så kan de modtage 25 gæster. Og der vil være et bestemt afstand imellem enkelte stole. Så det er ikke en, skal vi sige, simpelthen stor åbning af samfundet, men det er en skridt i den rigtige retning. Og den her vil gælde forløbigt til 1. juli. Så det vil sige, at på lørdag, så gives frisører og andre erhvervsdrivende mulighed for at holde åbent. Således at folk kan komme og blive klippet eksempelvis. Et spørgsmål til landslægen. Coronavirus. Vi regner med, at der kommer en anden bølge af covid-19. Hvor forberedte er I på en genkomst af virusen i anden bølge? Tak. Jamen, det er vi godt forberedt på. Og vi har fået meget ud af, at vi netop har vundet tid indtil nu. Vi har et fuldt fungerende laboratorium her i Nuuk. Vi er i fuld gang med at prøve at få etableret noget på kysten. Her på Dronning Ingrids Hospital er alt klargjort til at modtage den første indlæggelseskrævende patient. Ude på kysten er der klar til at modtage dem. Men der er klart, der er større udfordringer derude, fordi man ikke kan behandle alvorligt syge ret lang tid. Så man kan sige, at lige nu er vi i en situation, hvor jeg ikke er alvorligt bekymret over et udbrud i Nuuk. Vi vil kunne kontrollere det. Sundhedsvæsenet i Nuuk, Dronning Ingrids Hospital, vil
uden problemer kunne håndtere det. Men det er klart, jo længere man kommer væk fra de muligheder, der er her, jo vanskeligere bliver det. Den næste bølge, hvor kan vi regne på, om den bliver alvorlig i forhold til denne? Fordi i udlandet, der er de nervøse for, at hvis en anden bølge vil være måske alvorligere end den første bølge, de har oplevet. Hvordan? Vores indstilling til Naalakkersuisut er hele tiden at fortsætte inddæmning. I for eksempel Danmark, der laver man ikke inddæmning. På det allerseneste er man begyndt at teste bredt igen, for bedre at kunne holde styr på de smittede. Vores indstilling er her, at vi fortsætter at lukke hver eneste tilfælde ned, med henblik på at undgå, at mange bliver smittet. Og så har vi nogle fordele her i landet. Netop fordi afstandene mellem byerne gør, at smitten spreder sig ikke bare fra by til by. Vi har mulighed for at gribe ind og stoppe smittespredning. Så grundlæggende har vi de redskaber, der skal til for at sikre os imod, at der kommer en alvorligt kæmpe epidemi i Grønland. Situationen er helt anderledes i resten af verden, for der kan man ikke stoppe det, der kommer udefra. Det kan vi. Så grundlæggende er jeg optimist og tror på det her, men det er klart, at inddæmningen og aflukningen fra udlandet, det har omkostninger på rigtig mange måder. Tak. Jeg vil svare Naalakkersuisut, fordi jeg forstår ikke fuldt ud. Skal værtshusene åbne på lørdag kl. 8 morgen? Jamen, normale virksomhederne vil åbne på lørdag, den 25. Der åbner virksomheder. Og værtshusene hører også under dette. Og forskellige myndigheder. Fordi myndigheder, de holder ikke åben i weekenderne, så selvfølgelig, de åbner først på mandag. Forskellige kontorer og administrationer. Men myndighederne, de myndigheder, folk opsøger, folk kan opsøge, de vil blive begrænset på den måde, at antal mennesker, der er sat som grænse af brandvæsenet, det er kun halvdelen af disse, der må opholde sig. Så derfor i værtshuset, hvis de har en normering til 200 gæster, hvis de for eksempel har en grænse på 200 mennesker, men der skal vi jo følge maksimalt 100 menneskers forsamling. Hvis en værtshus har en grænse på 50 gæster, så vil kun de halve af disse 50 kunne opholde sig der, det vil sige 25. Vi skal jo også tænke på de ansatte i værtshusene. Ja, tak. Omkring transport, luft- og søtransport vil blive normaliseret nu. Men er det kun i de gamle kommuner, at rejserestriktionen gælder den? En grænseløs transport. Den der med, at vi kun må bevæge os inden for de kommunerne fra før 2009, vil den stadigvæk gælde, eller vil den blive ophævet?
Ja, i vores land, ja. Transporten indenlands vil blive åbnet på lørdag kl. 8, således at du fra Nuuk, eller fra Ilulissat, eller fra Uummannaq, så kan du bevæge dig til hvilken som helst anden by i landet, eller bygd. Det bliver åbnet. Altså, her vil spørgsmålet blive, at hvorvidt Disco Line og Air Greenland, de rejseplaner, de er i gang med at forberede nu. Det er jo dem, der vil være bestemmende for, hvordan det kommer til at forholde sig. Det er ifølge disse planer, at vi kommer til at kunne rejse imellem byer og bygder, ja, uanset hvorhen. Det vil sige, at jeg kan på lørdag morgen, så kan jeg tage min båd og sejle til Maniitsoq, uden at ansøge, uden at have en vigtig begrundelse for at tage til Maniitsoq, bare for fornøjelses skyld. Kan jeg så tage til Maniitsoq lørdag morgen i min egen båd? Du skal bare huske her, at holde 2 meters afstand til dine medmennesker. Ikke? Henrik skal flytte sig, når jeg prøver at nærme mig ham. Ja, altså disse indstillinger, vi følger. Det opfordrer vi kraftigt til at følge. For eksempel Arctic Umiaq Line. Hvis Arctic Umiaq Line genoptager sin kystpassagerskibssejlads efter jeres åbning, fordi sæsonen er ved at starte, efter hvad jeg er oplyst om, så er der. Så vil adskillige, altså højsæsonen er jo ved at starte, og det er der billetterne er dyrest. Fordi folk bliver tvunget til at vente til højsæsonen for at komme ud og rejse. At folk kommer til at slippe flere penge på deres billetter. Så angående disse forhold. Har I en dialog med rejseselskaberne, rejsebureauerne, angående hvordan priserne skal kunne forholde sig? Om de vil være dyre eller billige? Tak. Vi skal huske på, servicekontrakten, der gælder nu, den er blevet opdateret ved årsskiftet, hvad angår de ældres billetter. Vi har givet mulighed for, at de ældre kan rejse til billige penge, så derfor de ændringer, der er i servicekontrakten, prismæssigt, kan I følge med. De står på skrift, så de forskellige steder. Og hvordan ting vil komme til at køre i nærmeste fremtid. Der vil vi fremkomme med forskellige bekendtgørelser angående ændringer. Efter hvad der gælder nu. Jamen, vi kører som vi gør normalt. Men skibstrafikken er blevet udskudt. Men der har vi fra på lørdag af, efter klokken 8 på lørdag, så kan kystpassagerskibe også så at sige bevæge sig fra by til by. Hvordan reglerne er i forhold til private forsamlinger fra nu af, i forhold til for eksempel at invitere gæster til derhjemme. Alle de hidtidige anbefalinger er opretholdt, og vi appellerer jo til alle om at være forsigtige, fordi vi ved godt, at lige pludselig så er smitten her igen. Så det her handler jo rigtig meget om, at vi alle sammen tænker os rigtig godt om. Vil vi gerne løbe den risiko, eller vil vi helst være foruden? Vi ved godt, ud fra hvad der foregår ude i den store verden, et fødselsdagsselskab kan være rigeligt til at starte en stor epidemi.
Så derfor opfordrer vi alle til, at hele tiden også at afveje, hvor vigtigt er det for mig, vil jeg selv være med til at løbe en risiko? Hvem er det, der overhovedet kommer? Er det folk, der kommer udefra? Ja, så udgør de en særlig risiko. Er det i en fjern bygd, hvor der ikke har været nogen tilrejsende i 2 måneder, så er det en anden situation. Så grundlæggende må jeg sige, som sundhedsperson, der er mit svar, alle tænker jeg rigtig grundigt om. Fordi vi kan ikke detailregulere alt. Vi kan fortælle, hvad vi ved. Og så er jeg også overbevist om, at langt hovedparten, de også handler fornuftigt. Det var en lille smule ukonkret. Det forstår jeg godt, at du ikke kan detailregulere osv. Men jeg tænker i forhold til, at der har været nogle meget konkrete påbud eller henvisninger til, at man ikke mødes mere end 10 mennesker privat, og at man ikke inviterer folk, som ikke bor i husstanden, ind til middag osv. Er det de samme ting, der gælder, eller bortfalder de, og så i stedet for kommer der en anbefaling om, at man tænker sig om og ligesom vurderer, hvem det er, man inviterer, og hvorfor man inviterer? Er det sådan, det skal forstås? Det skal forstås sådan så, at de særlige regler, der har været i Nuuk, de er ophævet. Fordi vi ikke længere mener, at der er aktiv smittespredning i Nuuk. Derfor gælder nu de samme anbefalinger i hele landet. Så Nuuk er nu bare sidestillet med resten af landet. Og grundlæggende er der ikke andre ting, der er ændret. Tilbage til restauranter og værtshuse, for der samles gerne mange mennesker. Hvilke krav vil der være over for restaurationsejere? Skal de tælle, hvor mange mennesker, der kommer ind? Skal de holde striks kontrol med, hvor mange mennesker de har på besøg? Hvad er kravene over for værtshusejerne? Altså, de skal følge bekendtgørelsen til punkt og prikke. Den skal gælde fra den 25. april kl. 8.00. Og på den baggrund, så skal man følge bekendtgørelsen. Og hvad der står i, den skal følges bekendtgørelsen. Det er derfor, det er en bekendtgørelse. Og det Henrik sagde, havde ikke noget med værtshuset at gøre. Nuuk og resten af Grønland, der vil det gøre sig gældende, at efter 18 dage uden smitte, her i Nuuk, der er der gået 3 uger efterhånden uden yderligere smittede. Sidste gang vi opdagede en smitte, sin dengang. Og det er på den baggrund, at vi lemper på restriktioner. Og den bekendtgørelse, der skal gælde, er blevet foreløbig dateret frem til 1. juni. Og fra selvfølgelig allerede før 1. juni, så vil sundhedsvæsenet, Henrik og politiet og de andre vurdere, hvorvidt den her skal strække sig længere ud i fremtiden. Om der er grund til at følge den efter 1. juni, eller skal vi have yderligere opstramninger, om der vil være behov for det, fordi
Vi kan jo stramme op ved forskellige steder i byer, forskellige byer og bygder. Hvis de skulle blive ramt, så kan vi lukke disse byer eller bygder ned. Og det skal vi huske på. Den mulighed skal vi have. Så derfor er der kraftig opfordring til os alle sammen om at følge de bekendtgørelser, uanset om vi skal til kaffemik eller til, at vi følger vores forsigtighedsprincipper. Tak. Hvorvidt Inatsisartut skal have en forårssamling eller ej, det vil vi gerne spørge om. Jeg ved ikke, om du på vegne af formanden for Naalakkersuisut, om I har besluttet et eller andet i Naalakkersuisut-kollegiet, at de skulle anmode formandskabet i Inatsisartut, om hvorvidt de skal samles eller ej. Hvad skal der ske politisk nu her? Angående Inatsisartut-samling, så er det Inatsisartut, der her Inatsisartut, der har besluttet, hvis du spørger formanden for Naalakkersuisut, så er det ham, du skal spørge. Men du skal huske på, at forvaltningen af landet, vi har et Inatsisartut, og vi har Naalakkersuisut, og retsvæsenet har vi også. Det er jo magtens tredeling, og det er på den baggrund, at efter hvad jeg har læst, at der er blevet taget en beslutning. Det skal vi tage til efterretning fra Naalakkersuisuts side, og på den baggrund. Vi venter spændt på, hvad der bliver besluttet fra formandskabet. Men jeg skal huske på, at forskellige opgaver, der bliver udført i forskellige departementer, hvis vi skal ind på disse her i pressemødet, så er det kun min egen departement. Så er det meget egen. Vi er hårdt ramt i vores departement, i vores ressortområder i forbindelse med det her. Det er jo store opgaver, der bliver hældt over os i vores departementer. Vi har arbejdet i dag og nat, uden søndag altså. Vi har arbejdet over en måned, har vi arbejdet nat og dag faktisk. Så derfor, det vi er i stand til at aflevere fra vores departement, vil være begrænset. Vores ansatte er rosfærdige. Jeg ved, der er enkelte ansatte, der er blevet ramt af stress også. Så familier til disse, således familierne til disse ansatte, der har udført en stor opgave, må jeg også takke. Ja, tak skyldig. Det ved jeg angående mit eget departement. Så forskellige spørgsmål til formanden til Naalakkersuisut, dem kan jeg ikke svare på. Og det vil det sige, at forskellige departementer er ikke forberedte på, at en eventuel indkaldelse af Inatsisartut til samling. Jeg kan ikke udtale mig på vegne af andre departementer, har jeg sagt. Så der er enkelte departementer, der udfører en kæmpe stort arbejde for tiden. Der må vi huske på, at departementet, der har med sundhedsvæsenet som ressortområde, udfører også en stor stykke arbejde. Og formandens departement har også, så at sige, arbejdet nærmest i døgndrift. Økonomidepartementet har også haft travlt, udført store opgaver. Og Erhvervsdepartementet har også udført store arbejder her. Og jeg kan kun svare på vegne af min eget ressortområde. Så således spørgsmål angående. Vi ved godt, at de forskellige departementer udfører store opgaver.
Og de mennesker, der har været på arbejde under restriktionsperioden, de har haft travlt. Dem er vi takskyldige for de resultater, vi har nået i dag. Vi har fulgt med selvfølgelig, og vi har været forberedte dag og nat. Også i weekenderne. Alle medlemmer af Naalakkersuisut vi har skiftet lidt til at holde pressemøde. Men den, der har deltaget i alle pressemøder simpelthen, er ham, der står ved siden af mig. Han har haft store ressourcer at trække på. Tak. I dag, i vores pressemøde i dag, glædelig nyhed, vi kunne fremkomme med, glæder os her på den 18. dag, hvor vi ikke har konstateret nye smittede, er vi oplyst. Og i dag, der ved vi, at frem til 1. juni, så vil der være rejserestriktion fra udlandet ind til landet, og fra landet ud til udlandet vil være underlagt restriktioner. Der skal man ansøge for at komme på udlandsrejse, både ind i og ud af landet. Og vi ved også, at på lørdag, der kan I komme til frisøren, hvis I vil. Det er en god nyhed. Nu kan I få fint hår igen fra på lørdag. Lørdag morgen kl. 8. Men forskellige forretninger. Sportshaler gives mulighed fra efter lørdag at kunne åbne, hvor de selvfølgelig kun må samle på forsamlinger af, hvad de normalt må, så at sige, have til stede. Og indstillingen er altså, at alle mennesker i Grønland, der er det en indstilling over for disse, at de må ikke overstige 100 individer i forsamlinger. Og det er en indstilling. Således sluttede vores pressemøde for i dag. Jeg takker.